Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Den her video, det bliver en vlog fra en dag i lejligheden. Det er mega dejligt, det er lang tid siden. Men den her video, den er altså også betalt og præsenteret af Desenio. Og det er den, fordi at mig og Niklas, vi har et lille projekt, vi skal lave i dag. Men jeg tænkte kun, det var hyggeligt at filme det. I kan måske se bag mig, at der er lidt en bar væk. Og det er der sådan blevet, efter vi har fået en ny sofa. Så derfor kunne vi vildt godt tænke os at lave sådan en rigtig fed billedvæg. Og det er Desenio selvfølgelig det helt rigtige til. Hvis I ikke kender Desenio, så er det altså et sted, hvor man kan købe mega fede plakater og rammer. Man kan mega nemt sådan sammensæt billedvægge og alle mulige fede ting. Så mig og Niklas, vi gik simpelthen ind på hjemmesiden, fandt alle de her flotte billeder. Jeg har lavet en lille collage her, og de skal så op og hænge her. Så jeg tænker, at det vi lige skal gøre, er, at jeg skal unboxe den kæmpe pakke, vi har stående fra dem, og pakke plakaterne ud, og putte dem i rammen, og lige sådan gøre det helt klar til, at vi kan sætte dem op. Så jeg tænker, at vi skal i gang med nu, og jeg har selvfølgelig også en rabatkode, men den kommer lige efter, vi har set, hvilke billeder, at vi har valgt. Som altid har vi selvfølgelig en kæmpe pakkekasse her, og jeg tænker lige, jeg lægger den ned. Og så åbner jeg den. Så fik vi den åbnet. Vi har rigtig, rigtig, rigtig mange rammer, kan jeg se. Der er 1, 2, 3, 4. Ej, der er så mange rammer. De er alle sammen med sort træ, og der er faktisk virkelig, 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 virkelig mange. Jeg var lige sådan, hvor alle plakaterne hen, men alle plakaterne ligger i bunden, det er godt. Fordi nogle gange har de været sådan et rør, det er det ikke den her gang, så jeg var lige blevet lidt forvirret. Jeg tænker lige at hurtigt bevise jer, hvilke plakater vi har valgt, og lige skrive navnet på plakaten her, så I selv kan finde dem, hvis I skulle have lyst til at have de samme, som mig og Niklas har valgt. Ej, de er så flotte. Wow, vi har valgt en masse blå farver, og det ser bare så mega flot ud. Så har vi en her, som er blå, hvor der står Good Vibes Only. Det var en Niklas valgte, men jeg synes faktisk, den er virkelig, virkelig pæn i virkeligheden også. Virkelig flot farve. Wow, den er jeg glad for. Den næste her, det er sådan, jeg ved ikke, om jeg vil kalde det en stregtegning. Det er det ikke. Det er bare en masse sådan, hvor der står love, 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 ud over det hele. Jeg synes, den er rigtig sød. Så har vi endnu en blå sag her. Jeg elsker planter, og jeg synes bare, den havde sådan en god farve i forhold til de møbler, vi har inde i stuen, så den vil passe perfekt ind. Har det lidt på samme måde med den her. Jeg synes, den er vildt cute. Yes, den er sej. Så har vi Niklas' lama. Den er sej. Den er ret sej, men vi har lige været i Chile. Vi så aldrig nogen lamaer, men de har lamaer, så vi var sådan lidt. Nu skulle vi have vores egen lama. Den er ret fin. Så har vi den her, som igen, jeg synes det var pænt, fordi det var sort. Og så synes jeg, de der fugle var virkelig, virkelig flotte, og det passede godt ind sammen med alt andet. En mega fed stregtegning. Jeg elsker sådan nogle lidt abstrakte ting. Jeg synes bare, den her var virkelig flot, og igen passede ind sammen med alt andet. Så har vi den store her, som er en af de eneste store, vi har købt. Jeg synes simpelthen, den havde de flotteste blå farver, og var så mega smuk, og bare ville passe perfekt ind til alt vores blå indretning i stuen. Jeg lægger mærke til isbjørnen. Ja, og isbjørnen, den er så nuttet nede i hjørnet. Jeg elsker den her plakat. Den er voldfed, den her. Den her, den skal vi hænge sådan lidt for sig selv. Vi synes, den er så mega fed. Jeg synes bare, den har en pæn flot farve og er lidt sjov med de her mennesker og sådan noget. Så den skal have en særlig plads. Det var alle plakaterne. Jeg tænker lige at få dem i ramme og sætte dem op i sofaen, så vi lige har et overblik over, hvad vi har og hvad vi ikke har og hvad vi gør. Fordi lige pludselig føles væggen lidt lille, men vi skal nok få det til at fungere. Ja, jeg er glad. Det er lavaen, jeg skal have i. Ja, det er lavaen, du skal have. Wow, så fik vi alle billederne i ramme, og det ser mega, mega godt ud. Altså, det bliver så flot over på de her to vægge. Det er dem, vi primært vil have dem på, fordi de er så bare kedelige. Dem her vil bare gøre det så mega flot. Og som jeg sagde lidt før, så er der selvfølgelig også en kode til jer, hvis I selv har lyst til at købe ind på Desenio. Og den giver 25% rabat. Koden der er Isabel Ringstrup, mit navn ud i 1. Den gælder fra den 2. april til den 4. april, min fødselsdag. Nu skal jeg lige slappe lidt af. Og hvis vi har mere inspiration til, hvad I kunne tænke jer billeder, så kan I kigge ind på Desenios Instagram, fordi der er altså også rigtig mange fede sammensætninger derinde. Men som I kan se nu, så er der rimelig meget rod over det hele i lejligheden. Det er virkelig, virkelig, virkelig slemt. Så for at jeg lige kan få noget ro i mit hoved og få lidt motivation til at hænge de der billeder op, så skal vi altså lige have styr på lejligheden. Så har vi fået ryddet op, vi har fået affaldssorteret, så det er godt, før vi rydder endnu mere op. Jeg går baglæns, jeg ved ikke lige hvorfor. Så skal vi have fundet af, hvor billederne skal hænge på væggen. Nu er det altså ved at være tid til, at vi skal hænge dem op. Er du klar? For jeg ved ikke, om jeg helt er det. Yes. Vi gør det. Jeg kan bare ikke huske, hvad man gør. Vi har lige fundet af, at jeg er en kæmpe idiot. Jeg har lånt en boremaskine af mine forældre, men jeg har ikke fået bord med. Så heldigvis lå der et bord. Et bord. Men, tror, det... men vi tror, det er for småt. Men vi ved jo ingenting lige nu, så vi er nødt til at bare gøre det. Ej, det føles så dumt lige nu. Alt kører bare nu. Nu har batteriet så heller ikke lavet, så vi kan ikke engang gå i gang endnu. Så nu tager vi noget frokost. Måske lige vasker køkkenet lidt op. Der er en opvask. Jeg forstår det ikke, fordi jeg fatter det heller ikke. Alt bare imod.
os i dag, eller hvad? Det vil bare ikke lykkes. Der er et eller andet, der er imod os, føler jeg. Der stod, at det lavede. Det er så mærkeligt, det her. Hvis jeg undrer jer over, hvorfor jeg har sådan en fedtplet midt på maven, så er det, fordi jeg lige tabte noget af min frokost. Det er jo super. Nu lyser den, så vi tror, den er klar. Prøver i hvert fald nu at få boret et hul og se, om det her kan lade sig gøre. Så vi er stødt ind i problemer. Vi tror, vores bord er et metalbord eller sådan noget, fordi det vil ikke lave ordentlige huller. Vi kan kun bore det halvt ind, og så kan man bare ikke mere. Fordi vi har mursten. Vi skal bruge et murstensbord. Det er et træbord, vi har. Er det et træbord? Så det kan jo slet ikke. Det kan jo slet ikke. Og jeg er også bare for dum, at jeg har glemt dem. Jeg ved ikke lige, hvad vi gør lige nu. Vores eneste løsning er, at vi er nødt til at cykle i Bauhaus nu. Der er 2 kilometer. Det er nederen, men der er jo ikke andet at gøre. Altså, vi kan vitterligt ikke gøre noget. Så nu kører vi. Og jeg gider ikke tage min kamera med, fordi vejret er ikke så godt. Så det bliver telefonklip, hvis jeg vlogger derindefra. Ah, men altså. Se lige, hvad vi har fundet nu. Masser af bord. Ej, hvor grineren. Så kan man bare lige få tommestok med sit navn på. Bandit. Køber du den til mig? De er da fine. Eller en hammer til Paul og Per og Peter. Nu er vi færdige i Bauhaus. Vi skal hjem på vores cykler. Lige nu vil man ønske, man har en bil, men not today. Nu skal vi prøve igen. Efter 1000 forsøg, så hænger det første billede der. Ja, tak. Er vi klar til det her? Prøv at høre, hvor langsom den er. Som om det bliver hurtigere, når den er på 2. Prøv lige det, for det lyder, som om det er godt. Jeg ved det heller ikke. Nu prøver vi bare. Ja. Hvis jeg falder ned, så er jeg godt. Det er du ikke. Eller ingen vej. Jeg har dig. Er du klar? Ja. Meget bedre, okay? Hvad har vi lavet hele tiden? Vi tuner den. Er du klar? Ja. For helvede. Hvor vi har ikke snuset overhovedet. Nej, vi er dumme. Det er derfor, jeg ikke fangede noget af det. Jeg tønder den lige. Ej, hvor vi er dumme. Oh my god. Så er vi klar. Okay, så flugter det ikke 100% på det her, men det ser okay ud. Gør det ikke det? Jeg tror ikke, vi er så gode til det her, men det skal nok blive fint. Vi er vilde. Det gik meget hurtigt. Hallo. Så. Yes, sir. Woo, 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 woo. Det ser godt ud. Ja. Så skal vi have lop heroppe. Og det der, det er nok en... Den skal op her, ikke? Første del af billedvæggen er der. Jeg synes, det ser godt ud. Så skal det stå op og hænge nærmest hvor, bare hvor det hænger, faktisk. Det kan godt være, at der er sådan lidt bare plads i midten, men vi synes altså, det er godt. Jeg har det her gamle billede fra Decennium, som jeg har fået for lang tid siden. Og det vil bare passe så perfekt, hvis det lige hang her imellem. Så hænger det også lidt sammen med loppet og sådan noget. Fordi der kommer lidt sådan en bare plet, men det her, det vil være perfekt. Så kan man altid købe en anden plakat hertil, hvis man synes, at det er bedre. Sådan her ser det ud nu, og jeg synes, det ser mega godt ud. Det eneste, der irriterer mig lidt, er det der loppebillede. Det skulle lige hænge en lille millimeter den vej. Jeg er faktisk virkelig imponeret. Det er virkelig, virkelig svært at hænge sådan noget op lige. Hvis du har tricks til det, give dem to os, fordi det er faktisk ikke we need it. Det er virkelig svært. Vi mangler billedet på den væg, og så mangler vi 3 på den, så vi må hellere lige komme i gang. Makker. Kom så, vi kan godt. Det har været hele dagen, og vi skal bare hygge med X-Factor og takeaway senere, okay? Okay, vi besluttede os faktisk lige at flytte love, og det ser altså meget bedre ud, synes jeg. Det er meget mere harmonisk, men jeg elsker det. Nu skal vi have resten af billederne over på den anden væg der. Klokken er faktisk 5:30 nu, og det er jo helt åndssvigt. Vi havde overhovedet ikke regnet med, at det her det skulle tage hele dagen. Det har det så bare gjort. Jeg tænkte også, vi skulle nå alt muligt andet, men vi mangler stadig 3 billeder, men batteriet skal lade, fordi det ene er lidt mærkeligt. Så vi vil ned og hente noget mad, fordi der ligger et rigtig godt burgersted tæt på os, som vi vil hente fra, og det bringer ikke ud på bolden. Eller så har vi købt det på bold. Så det er det, vi gør nu, tænker jeg. Og ja, så må det lade, og så må vi lige få hængt det sidste op. Men det ser mega godt ud på det overveje, det her. Så er der burger. Det er alt, man har brug for, når man laver alt muligt, og der er med. Niklas får en med kylling. Jeg får en veggie. Lyset er rigtig skidt her, men åh, det er godt. Oh my god. Det er alt, hvad man har brug for altid. Ja. Yeah. Vi kan jo slet ikke være her. Jeg har det sådan, jeg skal altid have tomaten. Åh, det smager godt. Jeg har min tomat. Nej, åh, det smager godt. This is all I need in my life today. De sidste 3 billeder skal derop nu, og så skal vi... Klokken er 7. Vi har gjort det her i 1000 år. Jeg tror faktisk, vi har brugt 7 timer på det her i dag eller sådan noget. Og vi skal se X-Factor også. Det er fredag. Set-factor er det hele. Altså, vi skal i gang nu. Kom så. Kom så nu. Så fik vi hjørnet færdigt. De hænger nok lidt skævt billederne, men jeg synes seriøst, det ser mega fedt ud. Jeg kan godt lide, at de hænger lidt for skudt, og de alligevel sådan har samme farvetema og sådan noget. Jeg elsker det. Nu skal vi have sofaen hen og det hele, og det er ved at være tid til X-Factor. Jeg skyder lige nogle shots af det i morgen, når der er dagslys og sådan noget, men det er blevet så godt. Jeg kan ikke komme over, hvor godt det her ser ud. Jeg elsker det. Duen føles meget større. Vi er så gode. High five. Nu skal vi putte os til X-Factor. Jeg tror faktisk, at X-Factor starter nu. Hvad klokken? 19:58, så det er startet. What? Vi skal i gang nu? Tog det også en time og så 3 billeder op. Ja. Yeah. Niklas har taget min nye jakke. Må jeg godt selv på den? Må jeg prøve den? Nej, du skal ikke kigge mig. Må jeg prøve min jakke eller hvad? Så tager jeg bare din på. Hej hej. Det her, det dur jo slet ikke. Altså, jeg synes mest af alt, det ligner en sort sæk. Ja. Altså, jeg føler mig, som om jeg lige pludselig tog 20 kilo på. Den føles mega dejligt varm. Den er virkelig varm. Men jeg ser jo forfærdelig ud. Må lige se bagfra, fordi det er sådan endnu værre. Vi kan jo ikke beholde det her. Cancelled. Send tilbage. Hvordan sender man tilbage?
Som lovet vil jeg lige vise jer det hele i dagslys, og seriøst overvej det lige. Hvor godt ser det her ikke lige ud? Og så er billedet derover også, altså bare vores sofa, det hele. Jeg føler, vores rum ser så meget større ud. Jeg er så vild med det. Så ja, det kan godt være, det tog hele dagen. Det var overhovedet ikke meningen. Det var meningen, at der skulle være lidt mere hyggeagtig stemning også, end bare hektisk hænge billeder op stemning. Men jeg håber, I synes, det var hyggeligt alligevel. Det er lang tid siden, jeg sådan har hygge hjemmevlogget, hvis man kan sige det på den måde. Det har jeg ikke rigtig gjort, siden jeg lavede min julekalender. Så hvis I gerne vil have flere sådan hyggevlogs, så må I meget gerne lige skrive det, så jeg ved, at det er noget, I har lyst til at se. Ellers håber jeg bare, at I synes, videoen var hyggelig at se, og jeg håber, vi ses i min næste video, og tusind tak, fordi I så med. Hej hej!